og velkommen tilbage til min kanal. Jeg hedder Pia, og jeg passer grab. Vi skal have fortsat vores John Journal her. Jeg skal lige have fundet mig inde på min kanal her. Sådan der. Det var godt. Og vi skal også lige have startet her. Sådan der. Så er vi godt i gang. Og hvor kan vi sætte den her, uden at den falder ned eller noget? Ja, det er jo straks det næste. mit kopper er desværre gået i stykker. Så lige nu så har jeg ikke noget, den bare lige kan holde på. Man skal gerne kunne se, om det stadig kører og så videre. Sådan der. Okay. Som sagt, så skal jeg fortsætte med min junk journal her. Og det er mit design team projekt. Og det er Louise Heinzel. Det er hendes team, jeg er kommet ind på. Og vi er i gang med at lave det her projekt her. Jeg mener, vi er kommet til 6'eren. Den ligger lige der. Jeg har selvfølgelig min kaffe klar. Det er klart. Det skal man have. Åh ja, kaffen kan vi ikke undvære. Ja, det er bare nogle rester. Og så havde jeg jo lavet en film. Jeg lavede to til i går. Og der kan I se, at der havde jeg farvet de her papir, eller de her blonder og alt sådan noget, i noget rødt og i noget grønt. Så det var rigtig godt. Jeg lægger det her herover til siden. Og hende lægger vi herop. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hopper ind imellem her. Men ja. Så bare lige bunden sløjt med det hvide her. Og vi er ikke kommet videre herinde. Det er stadig det samme. Så den lægger vi lige væk. Sådan der. Her der havde vi også lavet en domme, men vi nåede ikke at få tag på, hvorfor den ikke lignede. Det var der mærkeligt. Det er det der dumme lim fra i går af. Så jeg kan sidde og pille det hele af nu. Det var ikke så godt. Nå, så må jeg bare lige lim det på igen her. Sådan der. Så der skal vi have puttet tag i her og her. Og det kan vi jo lige finde her med det samme. Hun har jo heldigvis lavet nogle tags til os her i hendes kit. Gingerbread. Jeg tænker, vi kan få to deroppe. Rockefeller Center. A business building complex in Midtown in New York. Home to Radio City Music Hall. Okay, det skal du så ikke være. Snowman. Her. Cinnamon. An aromatic spice made from the peeled, dried in the black bark of Asian tree. Okay, dem kan vi godt bruge. Der er noget med noget, man kan spise, eller noget, man kan bruge, eller sådan noget. Ja. Og så tænker jeg, at den her Warm Winter Wishes kunne sidde her. Sådan der. Men så skal vi lige have sværtet det. For det har jeg godt. Jeg har ikke sværtet det. Jeg nåede kun lige at klippe det ud.
Måske skulle vi prøve at tage en af de runde her, som der ikke er med kaffe. All I want is snow. Let it snow, winter wishes. Måske den her i stedet for. Jeg putter den på i stedet for. Godt. Jeg skal lige ud og se, hvad min killing laver. 2 sekunder. Han havde simpelthen stjålet en knap fra mig. Det er godt gået, når jeg har lånt på alle mine knapper. Nå. Jeg håber, at han går hen og lægger sig og slapper lidt af. Lidt mere bagpå her. Sådan der. Jeg putte dem hernede i. Nej, der står ikke winter wishes, der står winter wipes. Og det er det, jeg lavede på kaffepapir. Og mit kaffepapir er godt nok noget skrøbeligt, vil jeg sige. Jeg tror, jeg har haft det for længe inden i ovnen, måske. Det er bare for meget. Men skal pyt med det. Det tager vi med. Det er jo sjovt at lave sit eget papir. Synes jeg i hvert fald. Det, jeg synes, der er sjovt, det er, når det er, man får noget papir, der er lavet. Det synes jeg er sjovt, og så skal jeg til at bruge det, og så tænke på, hvad var det, at vedkommende havde tænkt på, da det var vedkommende lavet papiret. Med hvilke formål ville det bruges til, og alt sådan noget der. Sådan nogle tanker, der går igennem mit hoved, når jeg for eksempel bruger noget andet papir, ligesom jeg fik et Nina. Og det har jeg også brugt her i min journal. Jeg synes, det er super, super sjovt. Sådan der. Så skal vi lige have lavet nogle huller. Der er en anden side her. Jeg har sådan en tote op på sådan en lavkagefad. Det var ikke den, vi skal bruge. Det var en lille her. Yes. Jeg synes, det er godt, at der er sådan et hul i midten, så man kan se, hvor det er, man klipper. Sådan der. Det vil jeg skulle måske zoome lidt ud. Jeg kan lige prøve at kigge, om jeg kan. Og så skal vi have noget snor i dem her. Og der har jeg lige sådan noget sølvsnor her, som jeg havde købt til vores undervisning. Eller ikke vores, men mit undervisning. Jeg vil ikke zoome ud. Jeg prøver lige igen at se, om den vil. Ej, der fik jeg zoomet helt ind. Vi prøver lige igen. Vi skal jo altså ikke zoome helt ind. Sådan. Så kan I se rodet på mit bord. Det var meget bedre. Nå, vi halverer lige den her.
Og så putter vi den her. Og så laver vi bare sådan en af de der små knude herude i enden, hvis jeg kan. Der er noget småtteri ned i det her. Og det her tråd er godt nok lidt stift at bevæge sig med her. Det kunne vi ikke. Nå, så gør vi det anderledes. Så gør vi sådan her. Så vi den ind igennem her. Og så skal man selvfølgelig bare passe på med at rive for hårdt, når man gør det her. Fordi gør man det, så ødelægger man altså papiret herinde. Så skal vi have den her lidt længere tilbage her. Sådan der. Så skal vi lige trykke på det. Sådan der. Vi tager lige den anden der. Den virker lidt mindre, den her. Man skal et pyt med det. Vi skal nok få det til at fungere. Jeg sad lige i går her og så et klip med, jeg ved ikke om I kender dem, Adam og Nova. Det er to gutter med en anden etnisk baggrund end dansk, der sidder og spiser chili. Og jeg lå flad af grin, for hold nu fast, det var godt nok sjovt at se på. Dem skal I gå ind og prøve at kigge på. De er både på Facebook og på YouTube. Det var Pia, der havde linket til dem, og så gik ind og så mere, hvad det var, de havde lavet. Jeg har aldrig hørt dem der før. Aldrig nogensinde. Men de har været mega kendte. Nå, kan vi lige se her. Jeg tænkte jo lige, vi skulle have måske lidt sjov og spas hernede at ligge. Det kunne vi jo godt lige klippe sådan et lille stykke her. Jeg vil gerne lige have en større saks til det. Bare sådan der. Fordi så kunne jeg godt tænke mig nemlig at få en af mine små roser her til at være ovenpå. Så vi lige med den der på. Og så tager vi lige et par roser her. Bare tre, det er fint. Dear Louise, if you're watching now, I have mailing you some of those flowers here. Now you can see what I'm using it for. I'm just taking some lace and then the flowers on top. There you go. Bam, bam. jeg havde jo sendt nogle af de her blomster her til hende, der laver det kit der, som jeg skal lave noget af. Og hun havde så fået sådan nogle der, og så havde hun fået pakken, og så hun så filmet det. Og så siger hun så, at hun har aldrig set dem før. Aldrig nogensinde set dem før. Og det synes jeg var sjovt. Så nu måtte jeg jo lige fortælle hende, hvad det var, de skulle bruges til. Bogbinderlim kan altså godt bruges oven på det her. Det er blevet testet, og det virker fint. Sådan her. Nå, fik jeg trykket på skærmen. Sådan der. Så har vi fået puttet lidt mere pynt på. Det ser lidt bedre ud her. Når man ser, så burde vi måske også lige putte et eller andet ned her. Tre stykker også. Sådan der. Så måske. Hvad skal vi putte ned under? Hvad har vi af sjove ting? Hvad har vi af sjove ting? Bup, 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 bup. Vi har sådan noget her. Det er også noget fra mit kit af. Og det her, det er faktisk fra Carlsberg. Jeg har fået det af min far.
Jeg er jo næsten født og vokset på Carlsberg, så ja, jeg kender en del til Carlsberg. Ikke sådan som Carlsberg er nu til dags, men i gamle dage. Og det her er nogle poser, som de har haft noget af deres byg og hvede, og hvad det ellers sidder derude af. Sådan der. Så jeg putter på her. Sådan der. Ellers skal vi have den sådan her op i stedet for. Jeg tror altså lige, jeg klipper den en lille tand mindre. Sådan der. Så piller lige nogle fra igen her. Sådan der. Det blev lidt bedre. Ja, det blev meget bedre, det der. Så kan vi lige gemme den her herover. Og lad os så se. Nu har vi noget sølv herover, så jeg tænker, måske vi kan prøve at stikke her op her. Prøv at putte nogle perler ned i blomsterne der. Det tænker jeg vil være meget pænt. Men jeg limer lige den her på først. Godt med lim på. Masser af lim. Så lige lidt ud på de her. Upti, der skal den ikke noget. Væk med det. Bare lige lidt ekstra lim her. Sådan der. Så sætter vi lige den her på her. Og så fik jeg masser af lim på fingrene igen. Åh ja. Det går nok også med det. Kan jeg sidde og nuller det af senere? Ellers kan jeg bare gå ud og vaske mine fingre. Og her skal jeg lige passe på, der var lige der min langhår, der var med her. Sådan der. Og så putter vi lige en klat lim i her. Der. Der. Og der. Og så tager vi lige nogle af dem her. Så har jeg sådan en fin dut her. Det er fra Novo. Man skulle bare proppe nogle glimmer på, måske, i stedet for. Vi sætter den lige her, og så prøver jeg lige at mase ned. Sådan, så vi er sikre på, at der bare er nogle af dem, der bliver hængende. Bare lidt. Sådan der. Jeg fjerner lige de resterende. Putter dem lige op i låget her. Det rører jeg også ved siden af. Jeg er god til at ramme siden af. Nå, skal vi lige se her. Hvor mange der ryger af. Det var mange. Nå, det må være sådan her. Den rører helt ned på gulvet, tror jeg. Skal pyt med det. Vi sørger for, at der ikke er noget lim på dem. Sådan der. Sådan der. Så har vi også ham færdig der. Og så lavede vi det her pragtfulde noget i går. Også deromme. Men jeg fik ikke gjort det samme heromme. Men det kan være, at vi finder på noget andet her. Skal lige se her. Nu skal vi snart til at have et skrivefelt igen, kan jeg se. Det har vi måske herinde bagved. Nej. Vi tager lige et skrivefelt mere. Og så tror jeg, jeg gør det samme, som jeg gjorde i går. Vi folder dem sammen her. Det skal så være den anden vej.
Der kommer lige noget øverbrygning, kan man nok høre. Sådan der, så klipper vi den her op her. Sådan der. Det bliver lidt skævt, vi prøver det igen. Sådan. Skulle vi måske lige have skrivefelt imellem her. Det kunne vi jo godt. Men langt tilbage har vi skrivefelt, det har vi der. Så har vi jo alle dem der. Så tror jeg lige, jeg venter med den her. Den kan vi putte ind. Måske... Ja, lad os lige prøve her. Og se. Så bliver det sådan, så man kan se lidt ekstra der og lidt ekstra der. Det er fint nok. Det kan vi godt gøre. Og... Vi skal bare ikke gøre for meget på den her side, synes jeg ikke. Men jeg synes lige, vi skulle putte en blonde på bagpå her. Det var jo det, jeg tænkte med den blonde her. Sådan der. Sådan her. Og så kan man nogenlunde mærke, hvad der er op og hvad der er ned. På den her side her, der er den helt flad på blomsterne. Og det er den ikke her. Så det er den her side her, vi skal have limet på. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Lægger lige det her væk her. Det var rullet langt væk. Sådan der. Der. Sådan der. Og så klister jeg bare på her. Og så tænker jeg, så kan man bruge resten af den her side her, hvis man har lyst til at skrive noget. Og så tænker jeg, at hvis vi når at komme op på de der 400 følger inden jul, det håber jeg, så kan man vinde den her junk journal. Det håber jeg, at vi kan nå. Så I må meget gerne dele den her video på jeres... på jeres side og invitere folk over og i gruppen og sådan noget, så de også kan se dem. Sådan der, lad os se. Ej, det ser godt ud, det her. Det tror jeg lige, jeg gør på den anden side også her. Der. Kan jeg lige klippe et nyt stykke her. Det er ikke så vigtigt, om det ligger den ene eller anden vej lige nu. Sådan der. Så tror jeg ikke godt, vi kan nå op på de der 400 inden jul. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Og så har jeg jo den der milesten, milestone, som folk kalder den, med de 500. Og der får man præmie for 500 kroner. Så jeg håber helt klart, at vi kommer op på de 500 snart. Det kunne være så fedt. Men det er lige optimistisk nok at blive 500 inden jul. Det synes jeg. Men 400 tror jeg godt, vi kan. Hvis bare, at vi kan få lidt hjælp af de andre. Og nu glemte jeg jo at...
Hov. Hvad det gør her? Sådan der. Nu sætter vi lige den her derop. Jeg glemte at ordne hjørnerne jo. Det ved jeg sørger mig ikke, om man kan nu. Vi prøver. Der er ikke andet for at prøve. Men så tager vi lige kun en side ad gangen her. Det kunne man godt, men man skal bare lige have den her med. Kommer min lille Theo, kan jeg høre. En lille lussepige. Der var lige røget ned, kunne jeg se, fra min hund. Ja, det var en lille lussepige, jeg kender laser. Det var ikke så godt. Det sidder simpelthen bare fast her. Det var ikke så smart. Lad os lige se, om vi godt kan prøve at presse den her ned af. Godt nok dum, må jeg sige. Jeg tror bare, at jeg klipper den sidste selv. Sådan der. Det blev ikke helt lige, men skidt pyt med det. Skidt pyt. Det gør ikke noget. Sådan der. Og så kunne man jo sagtens skrive her. Så skulle vi ikke lige putte den ind her. Sådan der. Jeg tænker lidt, at vi måske skulle have noget blonde på den her nede for noget så. Ja. Men jeg tænker også, at vi måske skulle... Hvad kan vi lave? Hvad kan vi lave? Vi kunne jo tage noget folie her. Den rest, jeg har. Undskyld, jeg skal lige have en tår i min kaffe. Så kunne vi bare lige tage den her limstift her. Og lige bare proppe et lim rundt omkring her. Sådan der. Lad os prøve at se, om det kan. Om vi kan gøre noget her. Jeg tror lige, vi tager os. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Jeg kan se, at man kan godt bare krasse det ned på papiret her. Det er smart nok. Yes. Fantastisk. Det tror jeg også lige, at jeg gør på den anden side her.
vi behøver faktisk slet ikke at få lim på, når man gør det sådan her. Det var jo meget fedt. Sådan der. Så tager vi ikke mere der. Slutbrud. Slutbrud til Nahele. Jeg prøver lige at samle den her gang. Jeg var da ved at ryge helt ud af det hele her. Sådan der. Så vi får lavet. Det her. Der. Der. Måske skulle vi lave sådan en lille sidelomme her måske. Lad os lige se her. Måske sådan en her. Ikke lige den der, kan jeg se. Ikke den udgave. Så den her udgave her. Så man kan sætte den op gennem her. Nej, ikke der i hvert fald. Måske sådan en her. Det ville jo være meget flot med sådan en her. Man skal så bare ikke have den der baggrund på. Okay, lad os prøve det. Vi lægger den der. Og så tager vi lige noget af det her. Og det lige må vi lige sammen. Jeg tager lige den her lim her. Den kender jeg. Den er rimelig god. Den er over for Rema, mener jeg. Den her gang tager vi altså min lineal her. Så tager vi den her. Sådan der, så vender vi det om. Og den her lineal her har jeg købt i Netto for meget, meget længe siden. Og det er min yndlingslinjal. Der står både centimeter og de der tommer der. Så det er rigtig fedt. Sådan der. Så har vi den klar. Og så skal vi have fundet noget papir til det. Og der tænker jeg, jeg har jo lavet, jeg kan undervælde det hele ned her i hovedet på min hund. Jeg fik jo lavet det her i går. Jeg synes, den her side, den er pænest. Så jeg tænker lidt, at vi måske klipper noget af det af til, ja. Det skal jeg lige tænke over. Jeg skal lige have lavet en mere af de der sider her. Jeg skal have en, to, tre lommer i alt. Sådan her. Nu kan vi også lige sammen her. Kassen, jeg har stået her ved siden af, fordi jeg synes godt nok, at tingene de rykker tættere og tættere over på mig her. Det går ikke. Det kan vi ikke have. Så kan jeg til sidst ikke være her. Det er ikke så godt.
Vi havde også den her, vi skulle måske lige bygge noget videre på her. Hov, der var også lige noget rest her. Ja. Det er godt nok det her. Sådan der. Vi havde jo den her. Pigen her. Jeg tænker måske, vi skal have puttet et eller andet på herinde. Men det er den her, vi kom fra. Sådan der. Sådan der. Der var mest tekst her, så der gør vi det bare her. Kan vi se her. Kan vi have tre lommer. En, der kører her op til cirka. Så når vi den om her. Sådan der. Og en, der kører her til. Så når vi den om. Kommer det til at passe her. Med den lille her. Der. Nu er det måske meget lille. Der skal være lidt mere afstand her. Jeg tager lige lidt mere af den her. Så se. Ja, så passer det meget godt. Kan lige have fjernet det der. Sådan her. Sådan. Så skal vi så have fundet noget papir til det her. Det her bliver for tykt, kunne jeg lige mærke. Så jeg tror, vi skal op og have fat i. Hvad skal vi tage fat i? Hvad skal vi tage fat i? Åh, det er svært. Skal vi lige tage fat i noget af det her? Og lægge som kant hele vejen. Så jeg tænker, vi lige måler den her. 9,5. Det vil sige, det skal være 9,5 bred. Vi tager herfra. Sådan der. Og igen. Sådan der. Så tror jeg, vi tager 1,5 centimeter til hver. Vi prøver lige at se. Og så kan man bare bruge det til noget andet. Man skal gerne have 1,5 centimeter på dem alle sammen. Og jeg tror også, jeg propper det op i toppen. Skal vi prøve at lægge det, så det passer i det her. Sådan der. Der. Så skal vi lige have noget andet stykke. Noget der måske er lidt tyndt papir. Hvad har vi der? Har vi ikke rigtig noget af. Nå, men så kan jeg putte blonder på. Eller jeg har sådan noget tyld. Hvor var det nu lige gjort af det? Jeg har lige set det der. Jeg har sådan noget rødt tyld her, vi kan putte på indimellem her. Det kan vi godt gøre. Det starter vi lige med at gøre. Sådan der. Så rykker vi lige dem herover. Og jeg skal lige se, hvor langt ned jeg skal have den. Forbi den der, de fandt Petersen. Vi
bukker ned her. Der tror jeg, det passer meget godt. Vi skynder os lige at sætte den på først. Så tager vi alt det andet bagefter. Her. Så tager vi bare bogbinderlim. Sådan der. Så ret med lim på, så det kan holde. Jeg vender den lige om. Lige maser ned på her. Sådan der. Så sidder det fast. Vender den lige om her. Okay, det er min kniv, skulle jeg til at sige. Min saks. Så klipper vi bare sådan lige. Ikke lige, men vi klipper den bare. Ja, det var den første del. Vi tager den næste del. Oh, nej, vi skal lige have puttet den der oppe i toppen der. Nu skal vi lige se, hvordan vi havde det her. Hvad er det så den her, tror jeg? Det der passer i hvert fald. Det passer i hvert fald ikke. Den passer. Og den passer. Super. Så tager vi den øverste del her og klister på herop. Måske skulle vi lige svære det en gang. Nå, men så kan jeg lave et tag ud af dem der. Så der er også nogle små tags. Vender den lige om, og så gør det på bagsiden her. Bare just in case, jeg fortryder mere, at den skal ligge der. Man ved aldrig på mig. Men som I kan se, så er det jo ikke bare lige at gå til. Man bliver nødt til at have noget forberedt, og man bliver nødt til lige tænke et skridt længere, end hvad man er. Og det glemmer jeg jo engang med. Se. Det var ikke den her vej. Det er den her vej. Jeg glemmer nogle gange lige at stoppe op og lige sige, hvordan var det nu lige, vi skulle gøre det der. Sådan der. Vi tager den næste her. Kan vi se. Og vi skal have den ned til. Ikke i mere arbejde, så vi siger. Pierce. Ja. Ikke piger, men pierre. Godt, så tager vi den. Nu fjerner vi den der. Nej, vi gør det bagefter det der. Vi skal
skal lige have noget af det her for. Sådan. Sådan her. Sådan der. Og vi klipper. Så har vi lidt rest der også. Og sværter vi lige. Og der behøver jeg ikke at svære på bagsiden, fordi den kommer til at være herpå. Sådan der. Og så skal vi have sværtet den her. Det er ikke så meget, jeg får snakket her i dag. Jeg synes godt nok, jeg er meget, meget træt i dag. Det er helt vildt. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Fordi jeg gik der i seng før kl. 12. Og jeg blev vækket kl. 7:30 af min hunde. De skulle jagte min lille killing. Sådan der. Så lige må vi lige den på. Men det gør jeg sådan, så jeg kan få en lomme ud af det. Sådan der. Og vi tager den lige herover. Ellers ikke kan lige med bogen der. Sådan der. Sådan. Jeg kan bare lige lade det tørre lidt her. Ja, ja. Ikke dårligt. Så skal vi have noget på den her. Så måske. Lad os lige prøve det. Og det var tæt på, den kunne. Hvad så med den her? Den er måske lidt bredere. Det sidder fast på mine fingre. Så de vender der. Sådan der. Nej, du heller ikke. Okay, vi sætter bare derovre. Vi klipper. Ingen problemer der. Sådan der. Hvad hernede til? Så er jeg sikker på, at jeg er nok i hvert fald. Når nu vi alligevel har den her fremme her, så tager vi lige den der, og den der med det samme. Og den skal jo have ud over det hele, den her. Sådan der. Heller for meget end for lidt. Så vi klipper bare et ordentligt stykke her. Sådan der. Så burde det være nok. Skål i kaffe. Og når nu vi har nogle gulddæmser derpå, så tror jeg faktisk, at vi også putter noget på den her, så vi tager den lige og glemmer det. Der. Sådan der. Og pyt med det. Jeg skal nok kunne fjerne. Det kan lige den her vej her.
Så ja, så gør man bare sådan. Så lægger jeg lige dem her. Sådan der. Med det samme, fordi nu har vi jo masser af lim hernede alligevel. Over det hele. Ja. Ta-ta. Jeg kan godt nok lige klippe lidt af lommehalen her, men det går vel nok. Håber jeg. Nå, så skal vi lige have sværtet her. Det er noget anderledes, end jeg plejer det. Det er godt nok meget uskarpt lige nu. Det forstår jeg ikke. Jeg skal også lige have sværtet de to her. Eller det er toppen. Den øverste af de to. Sådan der. Og boningen her skal jeg vende opad. Sådan der. Masser af lim på fingrene. Masser af lim. Tag den her. Putter vi lige på her. Sådan der. Og der nemmer vi også på. Som en lomme. Op i toppen. Sidste her. Så skulle jeg have den der boning opad. Sådan der. Det ser da rigtig godt ud. Skulle der måske have en ekstra lomme derop, men pyt med det. Nu tager vi den sådan her. Og den laver vi selvfølgelig også til en lomme. Det vil jeg klippe lidt af. Nå, skib pyt. De er lidt skæve, og de er lidt sådan lidt af hvert her. Jeg ved hvad? Det går nok altså. Så tænker jeg, at vi måske skulle lige have Lad os lige prøve at se med træ her. Hvordan det ser ud. Her.
fjerner vi lige den der. Det gør vi bare. Sådan der. Godt, så har vi lige penseret den engang. Som jeg har den herover. Ja, det kan vi godt sætte sådan. Sådan der. Jo, det var den her vej. Måske i den her vej. Sådan den her vej. Kun for at lave noget anderledes. Og så gør jeg det også derover. Sådan. Hvad siger tiden? Godt, vi snart er færdige, så. Der er snart gået en time her. Det er lidt synd at dække den her, tænker jeg. Den er jo så flot. Det kan vi heller gøre, vi kan tage den op her måske. Så det er jo et skrivefelt på bagsiden måske. Ja, godt spørgsmål. Hvad skal vi gøre? Vi kan i hvert fald lige lave et par tags her. Siger 11 centimeter først. Sådan der. Og så siger vi 1,5 tomme. Det var for lidt, spørger jeg. 2,5 tommer. Det var for meget. 2 tommer. Ja. Der har vi 3 tag her. Jeg ved ikke, hvad der falder ned bagved. Jeg tror, jeg tager den her. Den er faktisk blevet rigtig, rigtig glad for den der, synes jeg. Hvor havde vi så den der? Den har min kat nok været på nuppe. Nej, den var her. Så kan han lære det.
bliver spændende at se, hvordan det her bliver. Det blev også godt. Jeg vil godt have prøvet en sort, men jeg tænker, at de bliver måske for meget. Eller måske den grønne. Men så tænker jeg også, at det måske bliver også for meget. Det kan man måske gøre på en af de andre sider. Ja. Ikke dårligt. Vi skal bare lige have lavet et par skrivefelter, kan jeg se. Fordi det er nogle rigtig, rigtig grimme baggrunde, jeg har. Det var det, jeg lavede i går. Det var, jeg fik indfarvet min blender. Bestemt ikke dårligt. Det var, vi lige skal skære dem til en gang her. Ja, der er man kæve, der ligger og snupper nu. Sådan der, hvis vi nu gør det, at vi tager bare en af dem. Nej, ved I hvad? Vi har en punch, der vil gøre det. Jeg skal bare lige finde den rigtige her. Tag den der. Yes, vi kører den ind her. Se det der. Og der. Der er ikke et øje, der er tørt her. Det var godt nok også hårdt. Sådan der. Så skal vi lige have... Nu gør jeg sådan her. Og så klister jeg bare noget... noget bagpå her. Der behøver I jo ikke at kigge med, jo. Det er lidt lige meget. Sådan der. Noget skrivefelt. Tænker jeg, vi skal have bagpå. Jeg tror sommer, vi gør sådan her. Så vi snart skulle til at finde en ny blæk. Sådan der. Og så kan de få lidt snor på. De kan få noget sådan noget her på. Ja, lad os gøre det. Hvis jeg da skal finde den. Det er måske bare en rest, jeg havde, eller hvad? Ej, jeg har lige købt noget pige, ved jeg. Så det kan det ikke have været. Det kan ikke bare have været en rest. Nå. Det må jeg så finde selv bagefter her. Det putter jeg i hvert fald på her. Her, sådan her. En lille knude på den. Det kan vi ikke. Så kører vi bare den anden vej. Så kører vi bare sådan her. Sådan der. Og så putter jeg skrivefelter bagpå. Sådan. Jeg skulle
så bare vende den den anden vej. Men pyt med det. Ellers bliver det en hvid en. Det tror jeg faktisk mere, det bliver. Sådan der. Og så tror jeg, at jeg laver det som en... Jeg tror, jeg sætter den på her bag på den her side. Det tror jeg. Jeg tror, jeg sætter den her. Jeg kan ikke rigtig bestemme mig. Kender I det? Vi har flere ting, som jeg ikke rigtig kan få til at stemme overens med det, jeg gerne vil. Ligesom med den her. Måske sidde her om bagved. Det ville altså være smart. Og så putte noget her. Nej, det gør vi ikke. Her, jeg må have udtænkt en plan. Hov, skal jeg ikke lægge den her på langt væk. Det kan også bare være, at vi putter den på her måske. Hvad har vi på den anden side? Der har vi en julemand. Der kan vi godt tillade os at proppe en clips på. Så det tror jeg, vi gør. Vi putter en clips på. Så har vi selvfølgelig en guld clips. Sådan der. Sådan der. Så sidder den fast på der. Super. Så fik vi klaret dem der. Her. Og her. Og vi får puttet blonder på her. Så yes. Det var det for den her gang. Ha' en god dag. Pas på jer selv og på hinanden. Og vi ses. Hej hej.